I Ebeltoft og på Mols er der rigtig mange udsigtspunkter. De er stort set skabt af den sidste istid for over 14.000 år siden. I den her lille film besøger vi Aure Bagnehøj og Trehøje, som ligger på Mols, og ude på Hellignæs ser vi på Ellemannsbjerget. Aure Bagnehøj er med sine 137 meter det højeste punkt på Mols. Her er en vidunderlig udsigt ud over Mols bjerge, ud over Aarhusbugten, helt om til Ebeltoft Vig. Trehøje er med sine 127 meter et meget populært udflugtsmål. For mere end 5.000 år siden lavede man de tre store tætliggende bronzehøje, som har givet navn til området, som i øvrigt rummer en gruppe på i alt 22 gravhøje. Der er en panoramaudsigt ud over Kalø Vig, Aarhusbugten og helt om til Ebeltoftbugt. En lidt mere ukendt bjergtinde er Ellemannsbjerget, med sine kun 99 meter over havet, det mindste højdepunkt. Men måske har man her den flotteste udsigt. I klart vejr kan man se både Fyn og Sjælland. De stejle skrænter danner en fremragende bjergtop med en flot udsigt lige ind i Aarhus, ned over Slette Hagefyr, om til Tyskertårnet og øen Hjelm. Nyd det storslåede syn, når de store containerskibe sejler med et mulehår forbi fyret, og med Samsø som en malerisk baggrund.